Hej YouTube. What's up? Jeg tør ikke at sige noget. Vi har den Jeg vil bare lige sige noget, mærkelige... før vi lige går helt i gang med noget. Så jeg vil bare lige sige, at mig og Mathias, vi kommer nok snart til at finde... Jeg har fundet et nyt spil, som mig og Mathias snart skal til at optage. Ikke Mathias? Jo, det skal vi snart til at optage, og den her gang er Mikkel med. Vi har den gamle kælling, og... Ja, hun er gammel, men du er sgu da ældre end mig, for helvede. Ja. Jeg vil dræbe en, men jeg kan ikke. Han er sgu altid underlig, som man plejer at være. Det er sgu godt. Ja, det er fandme. Det er sgu godt. Det er fandme Det er godt. man sgu glad for. Det er vi sgu alle sammen glade for. Jeg sidder og drikker Det er cola. sgu dejligt. Jeg sidder og Fede drikker dyr, mand. Ja, der er ikke nogen, der interesserer sig for, hvad Cassandra lever. Okay. De interesserer sig kun for mig og Mathias. Ikke Mathias? Så I vil slet ikke have noget cola? Nej, rent faktisk ikke. Du kunne bare få galt. Jeg vil hellere have... Ja, hvad skal vi have, Mathias? Snaps? Skal vi have kaffe? Ja, Snaps. kaffe. Ja, vi skal have snaps og kaffe, ikke? Det er sgu noget, det... Det Altså, kan måske ikke skal- computeren, ikke? Måske skal Jeg vi har tage drukket kaffe. snaps, det er sgu dejligt. Snaps er sgu dejligt. Jeg Det er sgu tror ikke, rigtigt. snaps, det smager så godt for mig. Snaps, Jeg skulle have lavet noget snaps, te, for... det smager sgu godt. Okay, Snaps, det når vi smager siger sgu kaffe, skidegodt. så mener vi altså ikke, at vi er sådan nogle på 20 år eller noget. Vi er nogle små... Jeg drikker normalt ikke kaffe, jeg drikker normalt te. Så en af episoderne, der sidder og laver et eller andet pis med te. Knipper den eller noget. Ja. Hvorfor den der? Det er sgu ikke rart. Det må sgu blive varmt. Det må sgu blive varmt. Det var... Ja, så jeg kan ikke smadre en eller anden. Mathias, det må sgu blive varmt. Det må sgu blive for varmt. Det må sgu gå. Drenge, når nu jeg sidder og spørger jer, så kan I lige så godt sige det til hele verden. Jeg er sgu sej. Nej, det er du fandme ikke, Mikkel. Jeg er sgu sejere end dig. Ja, Jeg er sgu det er. sejere end hele jorden. Det er sgu fint. What the hell? Det er bakkerspillet lige nu. Du er sgu ikke fandme. Mathias, der er totalt bugget mit det nye spil her. Jeg prøver at gå igennem en portal, og der sker ikke en fucking skid. Den er bugget helt op. Endelig kom den. Det er fordi, der er så mange, der spiller det. Jeg kunne godt forestille mig WoW, sådan som nogle, der jeg lige kunne kommer godt nye ting. forestille mig sådan nogle nye spil. De vil være ret populære. Og de her spil, tror jeg. Og jeg har faktisk en ting, jeg gerne vil. Hvis GXP Gaming kommer til at se vores video, som han har set før, så vil jeg meget gerne takke ham for, at han har sagt på en af hans egne videoer, at det er en fed kanal. Det vil jeg meget gerne takke ham for. Så tak til GXP Gaming. Det er altså mig. Nej, det er det sgu ikke. Det ved jeg godt. Du skulle ikke GXP sige noget. Det Gaming vil er en dreng. Han er en af mine gode kammerater. Jeg bedte ham om at tjekke en af mine kanaler ud. Så sådan opstod det bare. Så altså jeg sagde, han sagde, hvorfor i helvede laver du ikke en YouTube-kanal, når du godt kan lide at se på YouTube? Så sagde jeg, det var sgu da egentlig en meget god idé. Så efter noget tid, så lavede jeg en YouTube-kanal. Og han sagde, jeg vil gerne lige ind og se den op og se, hvad du bruger. Så gjorde han det, og inden da, så skrev han på hans egen kanal, at man skulle prøve at tjekke hans kanal ud. Men så vidt jeg ved, så har altså indtil videre, så fortalte han mig her for 17 timer siden, at han har lavet en ny YouTube-video. Den vil jeg selvfølgelig lægge link til. Den kommer præcis ikke på det her tidspunkt, men... Mathias, jeg er i gang med sådan en ultra-dungeon. En ultra-dungeon, de er pisse svære. Det skal jeg sgu glæde mig til. Det er en helt vildt speciel dungeon, hvor man skal gøre en masse ting for at komme ind. Du skal klare nogle helt vildt specielle quests, det er sgu fedt. Det kan jeg godt lide. Den kan jeg sgu godt lide. En bil! Jeg får nyt bedre tøj, mand. Sådan. Tak, YouTube, det er jeg sgu. Den bil er lavet af... Okay... Kan du ikke? Og jeg kan ikke engang hoppe op i en bil, mand. Og når jeg tror, jeg har skrevet IP'en på den her server et eller andet sted. Men det bliver en meget kort episode, jeg tror, jeg stopper den her om lidt. Fordi mig og Mathias, vi skal se at få kigget på det her nye spil her. Nå, Det er rigtigt. Shit, man! Hvad fanden er det for nogle bosser? Hold da kæft, det er nogle... Eller ikke bosser, hvad fanden er det for nogle monstre? Det skulle klamme og ægle, og så er det nogle træer. Det skulle ikke.
lige nu Ja, jeg kom level, mand. Frosting, bum. Cassandra, Bum! Ja. du ved godt, du er det samme sted som i... så du er på den server, som jeg spiller på. Ej, helt seriøst. Ja, Så det vil sige, at du er på en eller anden server, som en eller anden, som hedder Yli, har lavet. yep. Ja, så vil jeg lige finde dig. Kom lige ind i spawn. Spawn. Mathias, Ja. har du stoppet videoen, eller? Nå, jeg fortsætter stadig lidt. Men jeg vil bare lige fortælle... Jeg kan opgradere den, mand. For nice. Shit, mand, min røv klør. Klør en røv, det er sgu klart. Jeg er her. Det er sgu forklart. Hvor her? Hvad er det der? Der! Hej med dig, du. Jeg så dig slet ikke komme ind. Hvor skal vi hen? Lol, mand. Det er Giv sådan, mig nogle ting. Hej med dig, du. Pæksvin. jeg kan reparere. Cassandra, kom lige herud. Jeg laver lige en portal til dig, så kan du komme til det ind. Til de hvad? Du kan komme et specielt sted hen. Du kan komme til der, hvor jeg holder til. Diamantland. Mand. Fede sager. Det er sgu godt nok. Diamantland. Det lyder ikke værst. Så kom, du skal gå igennem en ny, det er en portal, som der er kommet nye plugins til den. Det er kun OP som mig, der kan lave den. Men jeg ved, det er jo. Au. Jeg vil dræbe her blæksprutte. Okay. Man skal bruge. Dum. Hvad? Blæksprutte, hvad fanden snakker I om? Kan Der man er få? en blæksprutte i den her verden. Kom her, blæksprutte. Lol, hvad fanden er det for en verden? Mathias? Netherrack, så skal man bruge Kom diamant. her, blæksprutte. Kom her, jeg kan jo tro lige dig her. Skal vi kysse? Hvad fanden skal man? Cassandra, kommer du? Lol, Cassandra, snaver du? Ja, jeg snæver. Jeg Med snæver. mig? Ja, og man siger, at tunge, den er ikke god. Så er det sagt YouTube, så er det sagt. Ja, hun har taget tungeflaske med mig. Nå, kom, ja, så laver jeg lige portalen til dig. Vi viser sgu lige YouTube, hvordan man gør. Ryk dig, Panda. Så skal I YouTube. Mathias. Nice snack, man. Mathias, kig lige. Vi skal giftes. Ja, da. Hvad? Det gider jeg ikke. Jeg glæder mig ikke til det her. Så slår jeg dig med en blækpose. Eller i hvert fald 3 blækposer. Kan man så komme ud af det der land? Ja, så kommer du til en svampeverden, så vidt jeg ved. Du skal gå igennem alt det her, der bliver tændt. Du skal gå igennem alt ilden, ellers så dør du bare. Oh my god! Jeg tør ikke, jeg tror bare, du vil dræbe mig. Nej, vil du gerne til et svampeland? Ja. Gå igennem det der. Og jeg mener det, der er kommet nye opdateringer i det. Der skete jo ingenting. Tror du virkelig på Svampeland, Cassandra? Nej, men jeg tror bare, han vil føre mig til Diamantland. Du skulle forstå. Hvor det bliver sjovt. Ole. Jeg fik dræbt dig. Sådan, så er jeg blevet stærkere. Så jeg skulle blive stærkere. Jeg tror sgu, Det er min bedste karakter. du er i spawn, ikke? Nej. Ja, men hvis du ikke er i spawn, så kan jeg ikke give dig nye ting. Jamen, så giv mig. Jeg er i spawn. Eller. Mathias, jeg står lige bag dig. Den der skal vi have ud, og Kæft, så smukke fed den der panda. på stedet. Grim Den panda. der ud, og den der på stedet. Jamen, jeg skal ind i spawn. Den der er okay, men den bliver vi bare stående. Den lader vi bare være der. Det er du godt nok lang tid om. Men... Fuck, man, hvor mange træer er der lige, mand? Dine ting ligger der, altså. Hallo. Ah. Sexet panda. Skynd dig, der er en, der kommer før For dig. satan, der er meget gear her på jorden, mand. Det er helt sindssygt. Og der er sindssygt, hvor god jeg er til det her spil. For satan, hvor mange træer er der lige? Jeg kan ikke lide de træer der. De gør mig så utilpas. Mathias, Jeg er utilpas. giv mig sko. Der er så mange træer, de gør mig utilpas. Du kan give mig sko. Jeg render rundt uden sko, mand. Så er det bare før. Så er det sgu bare tær. Det er sgu dejligt. Det er bare tær. Bare tær er sgu dejligt.
Nej, det er det sgu ikke. Det er sgu dumt at tale om sådan noget. Jeg troede sgu lige, der var en ninja på mit værelse. Det er sgu fint. Han skulle bare komme ind og stjæle fra mig. Det er sgu fint nok. Det er sgu ligeglad med. Fik du nogle af hans ting? Jeg troede sgu, der lige var en tyv ind på mit værelse, men det er sgu da fint nok. Han skal da bare stjæle. Han Det er jeg sgu glad for. I? Nå, næk. Lort. Ud med dig. Den der pik ud med dig. Ad, Mikkel. Hvorfor skal jeg også bare sidde med de klamme? Når du min gris? Shit, man! Jeg tror lige, du nyeste. Det er sygt. Ja, ud med det lort. Det er ikke noget værd mere. Mikkel, jeg troede lige, du nyste. Nå, jeg sagde... Ej, hvad fanden tror du selv, mand? Jeg troede, du nyste. Fuck af, Panda. De er gode. Dem gemmer jeg. Jeg skal jo ud med noget af alt det her B, jeg har på mig. Ja, jeg kan ikke komme op. Ud med den der. Og sådan der. Hvad er den der? Ud med det B. Hvorfor skal du så ikke bare skråstreg spawn? B. Okay. B. Altså, hallo, Besse, du ved godt, der er noget der. Yay! B. Jeg er Sådan sulten, Mathias. Jeg er sulten. Vil du så give mig noget mad? Nå. Aldrig dig. Epic. Hvorfor sætter du ild til et træ? Fordi der er ingen, der skal Oh shit, jeg døde, fordi jeg ikke kiggede mig om, mand. Det er sgu også dumt. Og nu har jeg brugt begge mine... Mathias, der er ingen, der skyder mig. Og det er sgu mig. Det er mig. Er jeg ikke bare sød mod dig, Cassandra, og skyde dig? Dræb ham, Mathias. Tak. Mange tak, du har reddet mit liv. Det er nok ham. Mathias, hvad fanden er du i gang med? Redder du hans liv? Hvad fanden laver du, Mathias? Nå, Mathias, skal vi til at starte på YouTube-videoen, så vi kan få prøve at kigge på det nye spil her? Eller hvad? Det kan det bare gøre, imens YouTube er her. Altså, der er ingen skam. Jo, skam er YouTube. De keder sig. Nå. Kommer til at kede sig. Af helvede til. Jeg sidder bare og glor på ingenting. Og YouTube, den må I gerne skrive kommentarer om og sige, at jeg har sgu ret i alt, hvad jeg siger. Eller i det der. Ikke alt, men det er det, jeg sagde. Det er ret i. I vil røvkede jer. Og det må I gerne skrive en kommentar om. Jeg vil gerne høre, om I vil røvkede jer, eller I synes, det er sjovt at sidde og bare glor på ingenting. Bare, I skriver en kommentar, hvis I vil. Altså, det vil jeg sgu gerne få at vide. Der er kun regler, mand. Det er mig, der har smidt dem i. Jeg gider ikke at have de regler. Jeg er reglernes konge. Du er. Ja. Jeg er mere reglernes konge. Det var ikke mere. Jeg er mere reglernes konge, end du er, fordi du er ikke regler eller konger. Eller hvad fanden skal man sige? Jeg Mathias! Monkey? Det er sgu Monkey Donkey. Han er sgu flink. Ting ligger her. Nå, Mathias, kommer du? Skal vi stoppe nu, eller skal vi lige optage lidt nu? Mathias, stopper vi, eller optager vi lidt nu? Hvor er mine ting? Det er herhen. Jeg ved sgu ikke. Jeg kan ikke se den. Nå, Mathias. Hey, slå på min ven. Mathias, stopper du ikke snart? Jamen, han tog din ting. Mathias, tror du ikke snart, vi skal stoppe, så vi lige kan få styr på det her? Der er borgerkrig. Hej, Mathias. Det er krog. Fucking Dø, mand. Shit. Shit, man. Ikke bagfra. Mathias, jeg giver mig Det kan jeg altså ikke lide. Nice. Boom. Okay, og jeg dør nu, for jeg kan ikke komme fri. Satan, mand! De der små rollinger bokker mig fast i en væg. Det er sgu ikke sjovt. Altså, kan man sgu dø af troldmændene. Det er sgu ikke flink af dem. Derfor skal de sgu dø af mig. Hvorfor dræber folk mig? Fordi de hader dig.
Og jeg kan ikke komme væk fra det her fucking vand. Men det skulle også godt. Nå, Mathias. Nu er du snart tid. Mathias, nu er det altså snart tid til, du ved godt hvad. Au, Og Cassandra sidder og tænker i landet. Til landet. Au. Hvorfor skal folk også lige slå mig? Fordi du er grim. Købmand, ham der, han dræbte dig. Ja. Købmand. Det må man sgu det ikke. Irriterende, når folk. Kom bare ud, du. Au, han dræbte mig. Han hedder Andreas 884. Jeg leder efter en, der hedder Andreas 884. Jeg kan også bare bande ham. Jamen, så til Cassandra. Ja. Tilbage til mig, tilbage. Hvorfor? Hvor er Fordi det? så har du... Er du dræbt? Au, jeg bliver dræbt, mand. Jeg er blevet dræbt, mand. Hallo, tilbage. Kom Okay, Mikkel Helle. Hvad, sagde du pik af, eller hvad? til Mathias. Mathias, hvad sagde du pik af?